Vi står her foran indgangen til biocenteret. Bemærk, hvordan dørene altid er ulåste. Super fedt! Her kan de svedende, lavbetalte arbejdsklasse komme ind. Alt lige fra studerende, studentermedhjælpere, rengøringsfolk, kokke, kantinefolk, laboranter, PhD-studerende og postdocs, bredt designet med manuel oplukning. De må selv åbne dørene. Det kan KU virkelig ikke bruge strøm på. Dørene er også placeret langt væk fra de internationale forskere. På den måde holder vi pøblen ude af syne. Super smart! Lige bag ved den ulåste pøbelindgang har vi placeret en diskret og eksklusiv indgang til meget vigtige mennesker. Indgangen er designet således, at de internationale forskere rigtig kan se, hvor vigtige de er. For man skal altid bruge sit adgangskort for at komme ind. Og så er dørene fuldautomatiske, hvilket rigtig giver indtryk af høj prioritet og vigtighed. Indgangen var oprindeligt tænkt som privat indgang til prodekanen, men andre vigtige vipper med international forskningsappel bruger også de fuldautomatiske døre. Hov, der har vi vores egne stjernevipper, Johan Olsen. Og Johan, du er så super smart. Fortæl mig, hvorfor valgte du at gå ind i disse døre? Tak, skatter. Det ved jeg sgu ikke. Det virker bare som en dør, der passer til mig. Simon, kunne du slet ikke finde på at gå ind i den store indgang i enden? Nej, for fanden. Jeg er ikke en del af pøben. Man skal ikke have brugt studiekort dernede. Præcis. Som du kan se, så virker indgangen fuldstændig efter intentionen. Hvad så med ham der? Nej, hov! Du skal ikke gå ind i den dør! Hvad tror du lige, du laver? Ja, for helvede. Altså, hvis du ikke godt virker det, og jeg skal bare lige... Du skal ikke gå ind ad den dør! Tænk dog på de internationale forskere! Du kan ikke bestemme, hvad jeg ikke må gøre! Jeg har bygget hele den her bygning! Det er mit eksperimentarium for mine arkitektoniske genialiteter, og jeg kan fortælle alle, hvad de skal gøre! Nå, okay. Men hvorfor har du så ikke lavet et grupperum og studenterum? Du skal ikke svare mig igen, din lille...